at spille noget Surgeon Simulator. Og jeg har webcam på. Fucking piller. Og jeg bruger min... den her. Den er bogsmart. Okay, hvis det er skadet virke, så er det. Og jeg synes, vi skal tage nogle piller i dag. Åh. Ikke med den. Så, der se, jeg har fået et lille achievement. Nå, jeg ser, kom i gang. Bum. Han hedder Bob. Okay. Let's do it. Let's do it. Kommer til at rykke til kamera. Skrid. Jeg skal bruge en drill. Meget seriøst job, det her. Ja. Oh shit. What the fuck? Dorte drill. Jeg har den rent faktisk, hvor jeg er uden hænder. Åh. Kom for sent. Jeg skal bare have det lort op. Kom nu. Hvad fanden kræver han? Okay. Så lidt der, og lidt til højre og venstre. Og lidt der. Oh shit. Nej. Okay, væk den her. Jeg er ikke væk den. Jeg har brug for den der sprøjte. Bum. Nej. Nej, lad være. Kom nu, Bob, han dør jo. For sæt. Okay, Bob! Det er den der. Så. Nu skal lungerne ud. Hold. Ja, jeg hedder det der. Ja. Den der. Kommer det kompliceret med en skalpel? Jeg har aldrig før klaret den her. Åh, jeg fik skåret den over. Var det sygt? Jeg har aldrig før gjort. Nej. Kom her med min sprøjte. Nej, for sæt. Ja, op. Pst. Jeg tror først, nej, jeg skal hive det ud. Kom, kan jeg ikke få det ud? Fanden har jeg gang i. Kan jeg ikke få det ud? Kom nu for helvede. Åh, men altså. Hvad fanden? Og bare hive fat her. Jeg må og skal den ikke fejle. Hvad? Hvorfor vil den ikke ud? Kom nu. Nej, kom nu. Det er en meget hemmelig operation. Eller... kan man ikke få det lort ud? Eller sidder den mere fast? Skalpel. Vi skal have noget skærearbejde. Den her skalpel, det er helt klart den bedste. Hvis jeg ellers kunne få fat i den, så er det. Okay. Jeg tror, Bob, eller jo, han hedder Bob.
Shit. Komm nu. Komm mal bare hurtigt. Okay, okay, okay. Sprøjte. I need you. Pst. Jeg har lige fået noget galt i halsen. Kom nu, trofaste skalpel. Kom. Nu er jeg tager en anden. Små børn, hvis I kigger med. Nå, pis. Det overlede han ikke. Bum. Det gik godt, men desværre. Totalt om morgenen. Jeg skæmte 5 sekunder stillet. Nå, det er de 5 sekunder. Lad os prøve igen. Han overlever der heller ingenting, altså. Så væk med det. drill. Nej, for se, jeg skal. Sko. Så det var en. Det var 2. Åh, oh, nej, nej, fornød. Nej, lad være. Det var 3. Op med den. Nej. Det er det dumme ring drill. Op med den. Shit, hvis du bare... Kom, tøn, fæ... Bob, ikke dø på min bak. Hvor kan jeg den ikke gøre? Ej, jeg smed den ikke væk, hva'? Kartoffelskræller. Yes! Okay, godt. Jeg vil spørge, at jeg kan nå at dø. Giv mig det.
Hier. Komm, du Versäten. Geh auf deine Füße! Nein. Oh, shit. Ah, hier ist der Knüppel. Ein blöder Hehl. Nein, Mr. Knüppel. Okay, ja. Ich geh dein Lille viel Skalpelle zu. Ich bin der Verstand. Denn der ist ja zu fett. Wofür? Was wäre denn jetzt der Fall ins Skalpell? Toll. Blowfish. Alle verklaut in einem Schub, also in der Fasten. Der Catcher ist ebenfalls der Himmel frei. Ich muss gerne das Bräutigen. Nein! Das geht. Ach, los! Nein! Ach. Ach, gut. Muss gerne denn. Normal. Ja, komm, jetzt sag's. So, ist das weg, der Bär? Yes, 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 yes! Ja, der Fritt! Wow! Nein, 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 komm. Ich gebe alle Prüfungen. Yes! Woo! Kraft und Make-up ist ja klar für aus dem Schuh. Okay. Done! Komm nun! Ich gebe dir Skurbis Prozess. Ich gebe dir keine Däne los. Terry! Done. What the fuck is wrong? Du erfahrt die neue Erde. Komm nur. Kessar. Yes. Rank. Oh, it's awesome too. Yes. Det var spillet for den gang YouTube. Jeg siger YOLO et eller andet. Smør det hele. De hader det her. Okay. Jeg siger fodbold. Åh, jeg har fået 2 CD. Så det var spillet for den gang. Ses. YouTube. Peace.